Hallo. Nå, emnet i dag har jeg tænkt om, det skulle være, om Grønland skulle være selvstændig. Jeg har haft rigtig, rigtig mange henvendelser de sidste stykke tid, og faktisk har jeg ikke vidst, at der er valg i morgen på Grønland. Det er ikke noget, det er gået forbi mine ører, men der er mange, der har spurgt om det, hvad min mening og min holdning er. Og helt ærligt, jeg har ikke noget. Ikke, at det ikke interesserer mig, men det der, det som, jo, det jeg egentlig vil sige om det, det er, at uanset hvordan det kommer til at ligge, og hvordan det kommer til at vende og dreje, så er jeg mest bekymret for, at det er sådan, at det er politikere, og om det er deres egen sag, om deres egen godtbefinden, eller om, ja, hvorfor de stiller sig frem og gør de ting, som de gør, de kære politikere. Så der har jeg sådan, jeg synes, det er en tung, lang rejse og en tung, lang diskussion, som har været i mange, mange år om bloktilskud. Og hvis man skal stå alene, så er det uden bloktilskud og uden hjælp. Men det gider jeg slet ikke at snakke om det her. Men det, jeg godt kunne tænke mig at komme ind på, det var, at hvordan kommer vi til at være selv igen, os grønlændere? Hvordan kommer vi til at være stolte af? Der er sikkert mange grønlændere, der er stolte. Men hvordan kan vi komme til at blive os selv igen? Eller, jeg tror ikke, sådan jeg skal forklare det. Den måde, jeg kan forklare det på, jeg havde faktisk engang, han er desværre død nu, en rigtig, rigtig fantastisk fætter. Fætter Lars. Spøjs, underlig, anderledes. Hvis nogen af jer, der boede i København, så har I sikkert mødt ham. Høj, mørk, langhåret, mere end det jeg er. Med bare overkrop om sommeren gik han stolt rundt ned ved rundt Christiania og Christianshavn og ind midt i byen og var hjemløs. Og nogle gange så kom han faktisk og besøgte mig her. Nogle gange så kom han faktisk og besøgte mig her i herude på Amager. Og der var mine børns drenge, de var rigtig, rigtig små. Så han kom ligesom ind og, hej Kalinoam, og mine børn, de kom pænt af hen og sagde, hej Lars. Og, ej, hvad fanden er det for noget det her? Det er simpelthen så danske. Jeg skal ikke rende rundt og hilse pænt. Altså, og jeg forstod det ikke da. Og han havde også den evne, han var jo synsk og ser og sagde rigtig mange ting, som jeg kan se i dag, som er sket. Men han var grønlænder. Han var det inde i sit sjæl, og han var med hele sit væsen. Han lignede en flot, stolt indianer. Han havde det bare, at hvordan fanden skal man være en flot, stolt menneske, som har det med sig, det grønlandske natur, magiske med sig, og så proppe det ned i Danmark. Så var desværre også misbrug og hvad den hedder, ja, levet på gaden og sådan ting. Og det, som jeg ikke forstod dengang, det var faktisk, at han levede det, som alle danskerne kalder en rigtig grønlænder, både at være grønlænderstiv og også det der med ikke at kunne holde aftaler og alt det. Altså, fucking, jeg har hørt simpelthen så mange historier lige siden jeg var barn, at det der med naturmennesker, når de har fået løn, så er de da ikke på arbejde længere, og hvad den hedder, de bruger alle deres penge op, og de er stive, og de kan ikke tåle alkohol, og fucking er så mange mærkelige historier bare vokset op med her i Danmark, og været grønlænder, og bare hørt om det, og været så ked af det, og så fucking ikke ked af det, og følte mig totalt
væk fra mig selv af. For min fanden har lyst til at være sådan en, der ikke kan finde ud af at leve et liv. Og altså, nu bor man i Danmark, man lever i Danmark og er i Danmark. Min fanden har lyst til at være et menneske, der ikke kan leve et liv, som ikke kan indordne sig, som ikke kan have et arbejde, og som ikke som bare skifter fra arbejde til arbejde, og er væk og drikker sig fuld og bruger alle sine penge. Og fanden, alle de historier, jeg har vokset op med, om hvordan det er at være grønlænder. Og hvad gør man? Jo, man gør man. Man bliver dansk. Man spiser rundstykker søndag morgen og drikker kaffe. Spiser citron morgen om aften. Hilser pænt og siger goddag. Og gør alle de ting for ikke at være den grønlænder stiv eller det naturmenneske, man egentlig er. Og hvad er der bag alle de her ting her? Hvad er der bag, når man nu bare er et menneske, der er connected med naturen, som er i naturen og må være i naturen og indordne sig, for den er så kæmpestor, kraftfuld derop. Den er så enormt. Så du er et naturmenneske, og ja, hvis vi tager tilbage fra min biologisk far, der er ikke så mange, der ved særlig meget om ham, men det jeg har hørt, og jeg kan ikke huske, hvad jeg har hørt dag, der fik jeg i hvert fald at vide, at han var fra en stor fangefamilie lidt uden for Sisimiut. Hele hans familie, de var fanger, så når de skulle ud af fange, ja, så fange de sæler og valer og valrosser, hvad fanden der var nu at fange ude ved det store hav, tog hjem og holdt fest, og nu kunne de slappe af i al den tid med, efter al den føde, de har haft. Det er altså fra min fars barndom, ungdom. Så længere skal vi ikke tilbage før, at i min slægt, at vi var fangerfolk, og vi levede efter de principper, at vi fangede alt, vi kunne, det vi kunne, før det blev vinter. Og når det blev vinter, så ved jeg sgu ikke, hvad de lavede derop, men så skete der i hvert fald noget andet. Så den der, at man har noget, så glæder man sig, og man lever, og man har det godt, og man fester, og man fejrer. For lige om lidt, så er det der ikke. Så er det væk. Og måske finder du ikke og fanger noget i lang tid, men du har din andre i din bygd, i din nærhed, som når de fanger noget, så inviterer de dig og er sammen med dig. Det ligger så dybt nede i vores DNA. Det ligger så dybt nede i vores system for at kunne overleve. Og der i det var slutningen af 60'erne, tror jeg det var, der sendte de alle grønlænderne fra bygden af ind til Sisimiut, ind til Nuuk, og fik jeg at vide, at nu skulle de ikke være fanger længere, nu skulle de ind og bo inde i byen. Og min far, han kom og boede i sådan en bloklejlighed, betonbyggeri, og måtte ikke fange på samme måde, og skulle væk fra det, for nu skulle han kultiveres, nu skulle han være oplyst og være dansk, og være i udvikling, og være i fremskridt, og være i fremdrift. Så han sad derinde i den der blokhus og kiggede ud på og det at være fanger og være i naturen. Og samtidig så fik de jo også penge eller støtte, eller jeg ved sgu ikke, hvordan det foregik. Men alt det blev taget væk fra ham. Og der kom en masse danskere, som faktisk fik arbejde derop og ja, læger, sygeplejerske, hvad der nu skal være for at bygge et fornuftigt samfund op. Og det som skete, det var, at mange af dem blev trøstet sig til alkohol, fordi de kunne ikke være dem, de gerne vil være. De kunne ikke udleve det, de gerne vil være. De blev gjort forkert. Og meget, meget kort tid, så kom alle de der grimme, forfærdelige ord, som man bare har hørt hele sin barndom, om at være stiv, og om at være
alle de ting. Hold kæft, for har jeg hørt meget af det. Hold kæft, for har jeg været for ked af det, og for har jeg følt mig forkert, og hvor har jeg gjort mig dansk, og hvor har jeg prøvet på at indordne mig, og det er jo altså at indordne sig og være virkelig dansk på den måde. Det har betydet for min del, at jeg har mistet mit sprog, fordi der er ikke grønlandsk i skolerne her, selvom du er fra Grønland, så bliver der ikke undervist i det, så du, og det gør du heller ikke i Grønland, men jeg mistede min modersmål, det er en ting. Det andet, det er ligesom, at jeg tænkte også på nogle gange, sådan, nogle gange så skriftsproget og alt det læste, det er faktisk ikke særlig gammelt op. Så der er rigtig mange grønlænder, der er ordblinde, der er mange, der har indlæringsproblemer. Fordi det ligger ikke så dybt i os, det der skolesystem, som det gør for de danske og nordiske, som har haft skriftsproget i mange, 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 mange generationer. Hvor det faktisk er få generationer. Vi har vores måde at fortælle på, det er via det mundtlige, via overlevering, hvis ved det, man kalder savn. Altså, man samlede sig sammen, og så holdt man den viden, og den, det, man skulle lære, det blev simpelthen overrakt mundtligt. Så vi har ikke det der skriftsprog særlig langt. Det er ikke særlig gammelt. Så der er mange, der har svært ved det. Den boglige faglighed, som også blev stillet krav til os. Ja, der er mange ting. Og hvordan kommer man så ind til at være en grønlænder i dag? Og hvad vil det betyde? Altså, jeg er en af dem. Jeg ved sgu ikke, hvad det egentlig er. Ikke andet end, at det, jeg kan finde ud af, at jeg har nok det naturmenneske i mig. Og det betyder, at jeg skal tage alle de lag af, som jeg har indlært inden for det danske system, eller skriftsprog og kultur og det system, som vi nu bor i her. At det ligesom siger pænt goddag. Det er ikke fordi, at det er dumt eller noget som helst, men der er så mange ting, der ligger i os, som vi lægger skjult og som vi lægger væk, som vi gør, at vi ikke er dem, vi er, ikke er, fanat, jeg vil sige her, der gør, at vi ikke er dem, vi egentlig er. Og bag den, så ligger der en, hos de grønlandske folk, der ligger der simpelthen så meget skønhed og visdom og smukhed, som er blevet gemt væk. Der ligger en helt anden, en anden viden og en anden ro og en anden temperament, som er en kæmpe gave for hele verden og for hele jorden at få frem igen. For det, man kan sige, det der er oppe på Grønland, det naturen har med sig, det naturen har skabt og opgør, at de energier, vi har i os, fordi vi er opvokset der eller født der og har vores DNA af, DNA derfra, gør, at vi har en vis ro, en vis viden, en vis en helt anden space, plads i vores system, i vores DNA. Og den ro, og den viden, og den det, man kalder naturmennesket, har jorden og verden altså også brug for. Den har brug for at vi kan kreere noget anderledes end det, der er det teknologiske, det, der er fremdrift og det, der er her i Danmark og i Norden og i Vesten. Vi skal tilbage. Altså, vi skal ikke... vi skal være selvstændige som individ. Altså, Grønland er stadigvæk Grønland. Det danskerne har bygget derop, og det kultur har bygget, det er bare et lille bitte fnuk af hele det Grønland, der er derop. Så os grønlænder, vi må simpelthen blive selvstændige i os selv og mærke, hvad vil det sige at være grønlænder? Hvad vil det sige at have det DNA, vi har i os? Og hvad vil det sige
at være stolte af vores land, og være stolte af vores udseende, være stolte af vores nation, være stolte af vores historie. At være et stolt folkefærd. Og ikke på grunder. Vi skal rejse os op. Og vi skal tage hinanden i hænderne og komme tilbage til der, hvor vi egentlig kommer fra. Uden at vi skal være fangerfolk. Altså uden at være, have det energetiske grønlandske frem i os igen. Og have den viden, at vi ved nogle ting. Og være stolt af det. Så kommer det der med politik og bloktilskud og hvad fanden var det ellers snakker om derop. Det blev på en helt anden dimension, det blev på en helt anden plan. Det kan også godt være der. Det skal også fylde. Men vi skal være stolte af os selv igen. Vi skal være glade for, at vi er født der. Jeg skal være stolt af at være født på Grønland. Jeg skal være stolt af, at jeg er det. Og at hvis jeg piller alle de der lag af alle de grimme ting, jeg har hørt i hele min barndom og hele min ungdom, og så rejse mig op og sige, hold kæft, hvor er jeg smuk. Hold kæft, hvor har jeg meget plads og ro. Hvor er jeg anderledes, og hvor er jeg glad for det. Det er det, vi skal. Vi skal være stolte af os selv. Tænk, hvis man bare lige lukkede øjnene lidt og mærkede Grønland. Mærkede den storhed. Mærk det magiske, der er deroppe. Det er det, vi skal have ind i vores sjæl. Det er det, der skal leve ind i os. Det er det, der skal være ind i os. Så kan der være så nok meget bloktilskud og politikere frem og tilbage, og hvad fanden var det. Men det er der, vi skal være. Og vi skal være, vi kan bo hvor som helst på jorden. Så længe vi ved, det er der, vi kommer fra. Det er der, vi hører til. Og det er der, vi skal være. Jeg tror faktisk, den video, jeg har været sådan lidt tålmodig i dag, og lidt sådan ved siden af mig selv. Jeg ved sgu ikke, om jeg har tappet ind i alt det her frustration, eller angst, eller hvad det egentlig er. Men det passer godt. Det passer egentlig godt. Så. Uanset hvad der sker i morgen, uanset hvad der sker, hvad vi bliver det ene eller det andet, og uanset om der kommer angst og frygt med bloktilskud, med løsrivelse, med det klarer vi ikke, og det klarer vi, og det skal vi, og blablabla, så det der er det overordnede i vores liv. Det der er overordnede, det er, at vi er smukke, vi er magiske, jeg er stolte af at være grønlænder. Det er det, vi skal have frem. Og det er det, jeg vil vise i denne video her. Så tak for nu. Mm-hmm.